Bro, ærligt, det bliver den fedeste fest, du holder i morgen. Næh, jeg ved ikke helt. Du har den fedeste lokation. Alle er inviteret. Godt humør. Det kan kun blive godt. Nej, jeg ved ikke helt. Jeg er lidt bange for Søren Bostrøm, han kommer. Bro, det er jo bare en myte. Selvfølgelig kommer han jo ikke. Jamen, jeg har bare hørt fra nogle af mine venner, at han har angrebet den. Ja, men hallo, Søren Bostrøm skal ikke ødelægge den første fest, vi har haft i så længe, helt ærligt. Jeg ved det ikke, men jeg går ned og henter noget vand til os nu. Hey bro, vent lige. Er det ikke dit mundbind eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Du ser syner. Jeg ved ikke, hvad du er på lige nu, men vi ses i festen i morgen, ikke? For ja, det er for meget, ikke? Så få noget søvn. Det trænger du godt nok til. Skal du holde fest? Ja! Mine øjne! Mine øjne! Skal du holde fest? Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal ikke holde fest.